Lina, det er modeuge, og jeg vil sige, du er en kvinde, der går rigtig meget op i, hvordan du ser ud, når du er på scenen, og også i dag. Hvad betyder modeuge for dig? Altså for det første synes jeg, at det er et indblik i, hvad der kommer til at ske inden for det næste års tid, og det synes jeg er super fedt, fordi så kan man være på forkant, og det er et eller andet sted også noget, som vores publikum forventer. Altså at jeg ikke står i det samme tøj, som de måske står og ser vores show i. Så for mig er det sådan en lille kig ind i fremtiden, det synes jeg er rigtig fedt. Du er nemlig altid meget på forkant, og hvor finder du alle dine outfits fra? Altså meget af det får jeg faktisk syet. Ikke lige i dag. I dag der har jeg faktisk blandet alt muligt forskelligt, både noget internationalt og noget dansk. Jeg har gestus på, som er fra Danmark for eksempel. Og så fandt jeg en jakke i skabet, jeg slet ikke vidste, jeg havde. Og jeg ved ikke, hvor jeg har den fra. Men den må være retro, for den er sådan lidt bred i det og sådan noget. Men jeg tænkte, jeg ville være lidt underspillet og lidt afdæmpet, fordi man skal gå meget, og man skal stå meget i modeugen. Så jeg tænkte, at nu skulle det være nogenlunde behageligt. Men din dress, er det nogen, du selv kom op med dine idéer, eller er der nogen, der har designer til det? Jeg har en stylist, der hedder Lars, som hjælper mig en hel del blandt andet med at hente fede ting, fordi at vores program med Infernal er blevet meget, meget stramt i løbet af de senere år med udlandssucces og sådan noget. Så jeg har ikke så meget tid, som jeg havde engang, men jeg blander mig meget. Og når jeg har en idé, så tjekker jeg med ham, er det cool nok det her, og så får vi det syet. Lige nu er du på vej ind til Wackerhaus. Hvad synes du om hendes design? Altså, de er jo selvfølgelig i underkanten i forhold til sådan at være helt faldballadeagtig i forhold til, hvad jeg plejer at bruge. Men jeg har efterhånden lært, at man skal ikke være over the top over det hele. Man skal blande det. Og der synes jeg for eksempel, at Wackerhaus ting er et godt supplement til de der lidt opkørte ting, jeg plejer at bruge. Ha' en rigtig god måde. Tak skal du have lige måde.